Når du skal have et nyt tag, er det essentielt at vælge en virksomhed med en professionel tilgang. Hos os er du i trygge hænder gennem hele processen, fra start til slut. Drømmen om dit nye tag begynder med din forespørgsel. Når du har delt dine ønsker med os, guider vi dig trygt igennem hele processen. Vi ringer dig op og aftaler en tid til en besigtigelse, hvor vi kan se nærmere på dit tag. På besigtigelsesdagen møder vores projektleder dig og gennemgår dit tag i detaljer. Vi giver dig en tydelig og let forståelig vurdering af tagets tilstand, samt de løsninger, vi anbefaler. Sammen tilrettelægger vi den optimale plan, der imødekommer dine ønsker og behov. Inden for 48 timer sender vi et detaljeret prisoverslag, så du ubesværet kan træffe din beslutning. Når du godkender tilbuddet og vælger at fortsætte, udarbejder vi en kontrakt. Du kan nemt underskrive den digitalt, og vi står altid klar til at besvare eventuelle spørgsmål, så du føler dig tryg gennem hele processen. Når kontrakten er underskrevet, bestiller vi materialer til din adresse, opsætter stillads og gør alt klar til opstart. Undervejs holder vi dig opdateret og sikrer en klar betalingsplan. Du betaler i rater, så du altid ved, hvad du betaler for. Når arbejdet er udført, rydder vi op, og du kan nyde dit nye, flotte tag i mange, mange år. Tak for din tillid. Vi glæder os til at hjælpe dig med dit tagprojekt. Tagmax. Vi bygger med respekt for dine boligdrømme.